Jeg starter med at trykke på redigere. Der sker ikke noget. Vi prøver igen. Jo, den kom der. Jeg trykker igen for at generere en pakkelabel. Vi venter. Den kom der. Så trykker jeg udskriv label. Den kom der. Så lukker jeg vinduet igen. Kører betaling. Den kom der. Faktura. OK. Udskriv. Udskriv igen. Luk vindue. Gå ned og sætter i afsendt. Går ned og siger informer kunde. Og skal efterfølgende over og trykke modtaget igen.